Jeg i en øh, svensk kabe øh, øh, Premium Line. Den får i to forskellige modeller. Den jeg står i her, det er en øh, 540, som har seng og hvor der er mulighed for at lave et udtræk med i midten, så man kan lave det om til en stor, øh, helt fed dobbeltseng, hvis man ønsker det. Eller alternativt bare bevare de to enkeltsenge, hvis det er det, man vil. Øh, den anden øh, model, det er der med, en, øh, med, en, med, en, med en fransk dobbeltseng, så det er altså det, er, så, det er alternativ, øh, og det er sådan en, en 520 det der kendetegner den her, det er selvfølgelig kape, øh, svensk vintervogn. Det vil sige, der er der er god isolering, der er der er alte eller der, der er centralvarme, der er der er gulvvarme, gulvvarme, og der er, hvad hedder det, et toilet med en telefonbruser. Der er et uh, stort køkken, hvor man har en en gasbageovn og hvor man har et, uh, et uh, køkkenbord hvor kan man sige der er regulær arbejdsplads foran, man har trukket uh, man har trukket, hvad hedder det, blusene tilbage. Det vil sige efterladt nogle uh, noget plads foran, hvor man har uh, god plads til at til at skære ud og snikkere uh, maden. Og så helt i front er der en, en stor sædegruppe, og, der er, og så omkring både her ved, ved sengene og også i front er der masser af skabsplads. Så det er en, en vogn, hvor, hvor der, er, god plads øh, til at, kan man sige, at leve livet i. Øh, kraftige madrasser, øh, altså, hvad hedder det, skin øh, op i, i sædegruppen. Det er bare sådan en vogn, hvor man, hvor man, sige, man, man, hæver altså lige luksusfaktoren øh, rimelig i forhold til, hvad der er, kan man sige, gængst på det her marked her.